Hey, jamen hvad så YouTube, og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor jeg i dag vil prøve at lave noget ret sjovt. Jeg vil nemlig fortælle fire ting, som du formentlig ikke vidste om Call of Duty-serien, og der er nogle rigtig spændende og overraskende vanvittige ting i vente, kan jeg vist roligt sige. Og jeg synes faktisk bare, at vi skal kaste os direkte ud i det, hvor den første ting, jeg vil snakke om, er bamsens oprindelse i Call of Duty. Fordi mange, de ved jo nok, at der i lang tid har optrådt små easter eggs med bamser rundt omkring i Call of Duty, både i multiplayer og zombie-delen. Og hele konceptet med bamser, det stammer faktisk helt tilbage fra Call of Duty Finest Hour, som udkom i 2004. Men hvad mange ikke ved, det er årsagen til disse bamser, fordi det virker jo umiddelbart som en lidt mærkelig form for easter egg, især i et krigs- eller skydespil. Men der er faktisk en historie omkring, hvorfor man valgte at implementere bamser som easter eggs i Call of Duty. Og det siges nemlig, at en af udviklerne, som arbejdede på Call of Duty Finest Hour, hans datter var simpelthen blevet syg og desværre afgået ved døden, hvilket så har inspireret udviklerne til at placere små bamser rundt omkring som en hyldest eller et minde til den her afdøde datter. Og det er klart, det er jo ikke til at vide, om det faktisk er sandt, men det er klart den historie, man hører oftest, og den hyppigste forklaring på de her bamser. Og en eller anden grund, så tror jeg faktisk, at det er rigtigt. Så en sød, men sørgelig forklaring på bamserne i Call of Duty. Den næste ting, som du formentlig ikke vidste om Call of Duty, det er fra Modern Warfare 3, som er en af mine yndlingskodspil, og jeg anede virkelig ikke det her. Det er nemlig sådan, at man i en af spillets campaign-missioner ser billeder fra et angreb på New York, som sker i spillet. Altså, det er ikke rigtige billeder, men derimod kun scener fra spillet, hvor store skyskrabere for eksempel kollapser osv. Men den her video, den er så senere blevet brugt af den nordkoreanske regering i en anti-amerikansk video, som blev sendt på en national tv-station. Videoen den handler om en nordkoreansk mand, som drømmer om at flyve og se verden, hvor man så pludselig skifter over til det her MV3 gameplay og skriver hen over skærmen citatet: "Et eller andet sted i USA bølger der sorte skyer af røg. Det virker som hjemmet for ondskab står i flammer, påsat af den selv." Hvilket vil være min oversættelse af det engelske citat, som selvfølgelig er oversat fra koreansk. Activision, de beslutter sig for at gøre noget ved det her, at ligesom at deres spil bliver udnyttet som propaganda. Det gør de ligesom ved at claime copyright på optagelserne, eller hvad man nu skal sige. Men det her, det var en lille smule chokerende for mig, synes jeg, at et af mit yndlings Call of Duty-spil, Modern Warfare 3, faktisk har fået misbrugt sit gameplay i det nordkoreansk propaganda. Men lad os prøve at gå videre til det næste punkt på listen, altså det tredje punkt. Alle de ved godt, at Call of Duty gennem tiden er udkommet på mange forskellige platforme, herunder PC, last gen konsollerne som Xbox 360 og PlayStation 3, til de nye konsoller Xbox One og PS4, og nogle titler endda også udkommet på Wii. Men en platform, du formentlig ikke vidste Call of Duty engang udkom på, er Nokia N-Gage, eller hvordan man nu skal udtale det, som var en blanding af en smartphone og en håndholdt konsol, som udkom første gang i 2003. Desværre fik den aldrig rigtig nogen succes og var kun på markedet i 2 år, men alligevel der fik Call of Duty faktisk udgivet en titel derpå, nemlig det originale og første COD-spil, og der var flere forskellige våben, campaign-missioner, og der er også noget multiplayer, som fungerede over Bluetooth i den her version af spillet. Og efter at have set noget gameplay fra det her spil, må jeg indrømme, at det ser forfærdeligt ud. Altså, man skal jo også lige huske på, at det er helt tilbage fra 2003, så det er klart, det grafiske, man kunne lave dengang, og så oven i købet på en håndholdt konsol, var jo ikke særlig imponerende. Men jeg tror da, det kunne være spændende at se, hvad Call of Duty kunne få ud af de moderne håndholdte konsoller eller smartphones i dag. Så et projekt, der aldrig rigtig blev til noget med Call of Duty på håndholdt konsol, men jeg vil da i hvert fald være åben over for at se, hvad de kunne lave med det i dag. Den fjerde og sidste ting, vi skal snakke om i dag, det handler om penge, og den latterlig store mængde penge, Call of Duty-serien den genererer. Og selvom de ikke helt har kunne konkurrere med f.eks. Pokémon og Legend of Zelda, så har Call of Duty fået tjent enormt mange penge, hvor den mest succesfulde lancering var Modern Warfare 3, som på bare 5 dage efter udgivelsen havde genereret over 775 millioner dollars, svarende til 5,2 billioner
danske kroner. Et helt latterligt stort beløb. Og ser man på hele serien totalt, har de tjent 9,6 billioner dollars, hvilket er omkring 64 billioner danske kroner. Og her er vi jo oppe på så sindssygt høje tal, at man slet ikke kan rumme det. De har tjent mere end det. De her tal, de er forholdsvis gamle efterhånden. Og så alle kunne nok regne ud, at Call of Duty-serien havde tjent godt med penge. Men at vi snakker så store summer, tror jeg altså ikke alle, de var klar over. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber virkelig, at du nød den og synes, den var spændende. Og lad mig endelig høre nede i kommentarerne, hvilken ting blev du mest overrasket over? Altså, hvad finder du mest interessant? Til sidst vil jeg også huske at give credits til Opshead.com, som er en super fed Call of Duty hjemmeside, som skriver alt fra nyheder til spændende artikler som den her. Det er på ingen måde en sponsoreret video, men det er altså herindefra, jeg har læst den her artikel og fundet de her facts, og derfor synes jeg alligevel lige, de fortjener lidt credit her til sidst i videoen. Jeg håber virkelig også, du vil klikke like på den, hvis du nød den. Det vil betyde rigtig meget for mig. Tak fordi du gad at se med. Hej hej.